Hver dag året rundt udfører Region Midtjyllands sundhedspersonale operationer og indgreb. Det efterlader store mængder plastaffald. Alene på Aarhus Universitetshospital producerer man op mod 3.300 ton affald om året, mens 300 ton anslås til at være ren plast, som faktisk kan genanvendes. Der er et rigtig, rigtig stort potentiale for at gøre noget ved det her. Lige nu så brænder vi jo det hele, og det er jo det, vi skal prøve at komme væk fra. Og vi skal finde nogle veje, som giver mere mening end at bare brænde det. Derfor har Region Midtjylland og Aarhus Universitetshospital lavet et projekt, hvor man arbejder på at sortere og genanvende så meget hospitalsaffald som overhovedet muligt. Og det overordnede formål med det er, om vi i samarbejde med leverandørerne og i dialog med dem, kan finde en måde, sådan at vi kan øge genanvendelsen af vores plastikaffald. Projektet er en del af regionens indsats for at fremme cirkulær økonomi. En indsats, der skal øge genanvendelse og nedbringe ressourceforbrug. Vi kan ikke blive ved med at bruge de knappe ressourcer, der er der, fordi vi skal jo også gerne se flere generationer frem. Så derfor skal vi i gang med cirkulær økonomi, skal i gang med genanvendelse og genindvinding i langt, langt større højere grad, end vi gør i dag. Forsøget på Aarhus Universitetshospital giver en unik mulighed for at lære mere om materialernes livscyklus, og det gør også projektet interessant for internationale aktører og leverandører af hospitalsudstyr. Det er rigtig, rigtig positivt at have samarbejde med leverandørerne. De vil det rigtig gerne, og vi arbejder jo sammen med dem, der hedder Healthcare Plastic Recycling Council, som faktisk er en sammenslutning af nogle af vores store leverandører, som rigtig gerne vil det her, og som har sat det sig som formål, at det skal de gøre noget ved. My name is Dominika Domanska. I'm a sustainability manager for Johnson & Johnson, a medical devices supplier to hospitals. First of all, we are aware that this is a huge challenge for hospitals, and also we acknowledge that as a manufacturer of medical devices together with the packaging, we contribute to the problem, so we want to be part of the solution as well. Målet i Region Midtjylland er, at 70% af alt fast affald produceret i regionen kan genanvendes i 2030. Det kræver samarbejde regionalt og internationalt. Jeg kan jo se på de invitationer, jeg nu får til at komme ud og fortælle mere om det her, at det rækker ud over landets grænser. Og det skal det også, hvis vi skal lykkes med det her.